Heine Carstensen, ja, uformel formand for Helsingør Casuals, og ja, det er Hans Favrskov, næstformand. Med OU til sidst. Ja, lige præcis. Jeg beklager, at vi skal mødes herude, men vi har fået karantæne fra stadion sådan resten af sæsonen, så... For hvad dog? Det er noget gris. Ja, altså ja, der har været lidt. Der har været lidt af hvert, så... Vi kan forstå, at I frygtede hævn for et stjålet Lyngby-flag. Jamen altså, jeg tror, det er 10 dage siden eller sådan noget, Lars Erik udlånte dusør på Lyngbys maskotflag. Så vi var sådan lidt halvfulde, ja. og vi havde det faktisk. Så Lars Erik snap udlover en dusør for et flag, som efterfølgende bliver stjålet? Ja, lige præcis. Og så var vi sådan lidt halvfulde, og synes det var skide sjovt. Men altså, der var ingen, der troede, at nogen ville tage til Lyngby og nakke deres flag. Ej, selvfølgelig. Langt over stregen. Hvor stor var dusøren? 30? Eller tror jeg nok, at det var 30. 30.000? Ja. Det er jo også en slags penge. Ved I, hvem der gjorde det? Nej, overhovedet ikke. Det har vi ikke, nej. Hvis det nu var jeres eget flag, der blev stjålet, ville I så synes, det var en alvorlig sag? Ja, for helvede, mand. Ja. Ej, det, ja, klart. Det ville være helt overstregen, så... Fuck! Fandme godt, du kom, Lukas. Hvad? Ej, hvad fanden gør vi, mand? Hvad? Vi skal sgu gøre noget. Hold nu kæft, Hans, for helvede! Ja. Det er jo simpelt nok, ikke? Hvis vi skal mangle evner, så kommer de kraftedeme også til at mangle Buhari. Vi nakker. Vi tager ham ud, okay? Ring til Lennart. Fedt. Hey, hvem skal jeg knippe for at få noget vand? Nå. Hvad vil du sige til os? Okay, prøv at... Jeg var helt alene om det. Det var mig, der tæskede Alexander, fordi Jonas han røg i fængsel. Teknisk set var han kun tilbageholdt. Jeg troede fucking, at Lyngby ville hævne sig på Lars Erik på grund af det der pisflag, ikke? Og så lige pludselig går det ud over Jonas og kampen og det hele, ikke? Og jeg prøver bare at gøre det godt igen. Og så stjæler du fladet? Nej. Det er det, du gjorde? Fuck. Okay. Ja, jeg skyldte pengene. Okay? Hvor er fladet? Gav det til Lars Erik. Og hvad tror du, Lars Erik gjorde ved det? Sikkert gemt det på sit kontor. Hvad mener du med sit kontor? Jeg er sur over, at han ikke havde et kontor på det nye stadion, så det skulle Helmer fandme ikke bestemme, så han indrettede bare sit eget nede i varmecentralen under tribunen. Godt. Det er 2 timer siden, jeg første gang bad om noget vand. Kan det lade sig gøre? Hallo? Havde vi ikke en aftale? Jo, hvad mener du? Teksten. Ikke dine egne improvisationer, vel? Hold dig nu bare til teksten. Det er rigtig fint, Rocky. She rocked to the west. She's the girl that I love best. Tutti frutti, oh Rudy. Tutti frutti, oh Rudy. Tutti frutti, oh Rudy. Det er den smukkeste skæbning, jeg nogensinde har set. Så Vlad har gang i et eller andet? Jeg kalder ham Inferno. Hvad? Du er rigtig god spiller, hva'? Vlad? Ja, det har jeg hørt før. Okay. Lille autografer. Ja, okay. Så vi to måske spiller sammen, hva'? Nej, det tror jeg nok ikke. Hey, Vlad! Ja, Vlad! Løjtnant, jeg har en vigtig meddelelse fra oberstløjtnanten. Øvelsen skal have afbrudt øjeblikkeligt, og alle skal vende tilbage til kasernen. Der venter et hurtigt måltid, og så skal de feltmæssigt i seng. Hvad er der sket? Der er nye efterretninger, løjtnant.
Der går meldinger om en tysk militærkolonne lige nu bevæger sig op mod grænsen. Den skulle være flere kilometer lang. Oberstløjtnanten ønsker ikke at skabe nogen unødvendig uro blandt mændene, og derfor skal det fortsat omtales som en del af øvelsen.